fest. Men alligevel, det var sgu da godt nok, mand. Hold kæft, hvor fik jeg meget sprudt. Kæft, det gør jeg sgu ikke. Ej, det er fandme nice. Klokken er kun 12. Hej! Hey, hey, der er Rasmus der. Sal hård gangster, mand. You my bro for life. Ja, jo. Jeg kan ikke have noget at hyve med dig. Så ses vi nede på havnen. Jo. Ja, vi ses dernede så. Ses vi. Kom nu, hvor fanden. Åh, kom. Du har penge. Okay. Der er mongol. Åh, for fanden. Ej, ej. Hallo. Jeg skal pisse. Jeg skal pisse. Lige her. Ja, absolut. Det var sgu da Thomas. We'll be right back.